en valp ikke have. Og på den måde har I lært jeres valp en god tid, inden de bliver store. Du kan godt. Så derfor, når vi altid siger til vores valpekøbere, og vi siger til jer på træningspladsen, I må ikke stoppe med at træne med dem, når I er færdige med et valpehold. Fordi I er ikke færdige med at danne. Det de er rigtig dygtige til som 3 måneder. Det har de tendens til at gemme, når de bliver 7 måneder, hvis ikke I holder det grund. Susan, vi går lige herhen. Hun forstyrrer den, John. Hun må ikke forstyrre. Kasia! Vi skal lige huske, at det er godt, men jeg er simpelthen de små. Det er jo en god lyde. Men det er bare en lille bitte stykke. Så går de ud og står og holder ved det og kommer ind, og så nusser I. Så sender vi det lidt længere ud, beder dem om at gå ud og hente det. Går lige et par skridt væk og vender ryggen til. Så begynder vi at øve det. Det næste vi gør, det er, at vi går ud i siderne her, og der smider vi vores genstand ud. Vi har så et stykke ræb derhjemme, hvor der er en tennisbold. Kom, Amos. Det er vores hunde. Nej, jeg mener, godt. Ja, vi gør. Det kan godt forsere noget. Se, det hjælp lidt. Han, ja, han sagde lige,